Hallo, det banker på, prøv at høre. Det er manden med len, der banker på din dør. Det er døden, der er kommet for at indkassere bøden, som ikke er blevet betalt. Og din regning, den er lang. Har du ikke penge på dig nu, så går det helt sikkert galt ud. Den havde du ikke set komme, og prøve at finde alle mønter frem i din bukselomme. Men begge dine lommer, de er tomme, det er fordømt, de er tømt. Nu bliver du dømt af døden, der giver dig din dom, og som ikke har givet besked, hvor og hvornår han vil ankomme. Er livet så forbi? Eller bliver man genfødt på ny og bliver sat fri? Det er den indre krig, ingen ved om hvad der skal ske, når livet er forbi. Jeg tror det handler om at tro på noget, så livet ikke føles trist eller misforstået. Det med at tro på, at der findes mere, det giver positivitet imens du er her. Og der er ikke nogen folk i hele verden, som kan sige dig med sikkerhed, hvad det er, der sker. Og vil man vide mere, så må man undersøge selv, hvad folk i verden de siger. De kloge siger, vi bliver på denne jord for at rette vores fejl og lage mere. Det er positivitet og respekt for alt, hvad der er på vores planet. Rent konkret er det vel det, som det handler om i bund og grund. Sådan set positive tanker er et godt fundament i hvert et moment. Det er et budskab, der holder man for sendt ud til folk, der får respekt og omvendt. Jeg synes selv, at det holder alt sammen her. Respekt for hinanden, så længe du vil. Typer tænker temmelig tit, at min lyrik den er unik og ikke nok beskidt. Og hvad så hvad, de får en lyrisk blodtud. Som en lyn for at klare hende tung som en tordenbud. En mørke viljen kontrollerer ordet. Dængene på bordet, tjek dig selv og have en fest med hælerordet. Vi dopper strangspring, mens I går i knæ og svinger som en led mand for enden af et ræb. Det bliver en flow, man hvis du kigger over. Du spekulerede gennemtænkt, når du lokker i min faldlem. Så bliv derhjemme, hvis du ikke kan stå på lommen. Den havde vi ikke set komme, rock'n'roll hele natten, og vi racer med klatten og går på rov, ligesom bjørnebanden. Legendarisk kontrolleret psykologisk attentat. Man gad drengen demonstrerer det de kan, og rammer pletten lige i midten som en dartpil. Som MC-egner er vi ude i en ny stil. Springer din ballon for det godt, og har det svært hvis du sidder græsslot. Ja, vi fungerer som et hotspot. Vi rumsterer rundt med rimer og orkestrerer et komplot, så der rammer tungt lige i dit flæs, som du ikke havde set komme, kan man tydeligt aflæse. Så der er adgang forbud til alle de nye, og vi har muligt skåreskud til folk med deres blodtype som en kannibal. Ser vi rødt en gang imellem, og overhaler dig ligesom et til min hånd. Vi nummer 1 og repræsenterer, det er 24/7, at vi rumsterer. Så hvad så der? Hvad så hvad? Hvad så selv og hvad så mere? Hvad siger du selv til dit nederlag? Vi destruerer folk, der ikke respekterer, at vi er nummer 1, og det er os, der styrer showet. Så er jeg sikker på, at du ved, hvordan landet ligger. OJC sparker røver, det er stensikkert. Hvis du vil ind i kampen, se om du tør. Og husk på, at du blev skakmat på beatet lige før. Vi taler rent, og tumperne bliver tavse, så sluk for din mobil, og konsulatet holder foredrag. Jeg luk du ned for din fucking telefon. Og vi giver ikke ved dørene, hvis du skal spørge for nogen. Tag det alvorligt, ligesom en eksamen. Første holdet rykker ind og fejrer alle af banen.